Halløj derude. Jeg har lige fået kort hjem i dag fra PSA gennem Let's Grade Cards. Super meget shoutout til Let's Grade Cards derude. Kortene blev sendt afsted ved Trade Day. Det er tilbage i marts, så vidt jeg husker. Der er 11 basketballkort og et enkelt Tour de France kort i bunken her, eller et sticker af det af Tour de France. Så lad os gå ombord og se, hvad grades der er kommet. Jonas Vingegaard, Tour de France, eksperiment lige herfra, for at se, hvad grader sådan stikker her. Jeg har ingen idé, så jeg synes, det ser clean ud, men jeg har hørt, det er meget skiftende, hvordan det bliver graded. Og ja, 6, ja, det er vel, hvad det er. Jeg kan ikke svare på, hvorfor. Jeg synes, det ser clean ud, fint centreret. Det er PC, så fair nok. Det er, hvad det er. Næste kort her. Jalen Brunson, som er i conference-finalen lige nu med New York Knicks, har lige tabt til Indiana Pacers i nat. Det er White Sparkle. Short print for Mosaic. Jeg synes, det så super clean ud, og det er derfor, at jeg har graded det. Har selv pre-graded det til en 10'er. Jeg kan ikke se noget heller på, måske lidt dernede på hjørnet, men jeg synes ikke, det er noget, der i hvert fald trækker ned til mere end en 9. Og en 8'er. Ja, jeg aner ikke, hvorfor det har fået 8. Surface synes jeg var super clean, har brugt forstørrelsesglas med lys og hele pivetøjet, så ja, det er også, hvad det er. Ellers super fedt kort, synes jeg. Så har vi lidt det eneste 90'er kort i bunken. Ikke noget vildt, ikke noget, men ja, jeg synes, det er fedt kort, og det var egentlig pænt, og havde en lille smule på det ene hjørne deroppe. Måske lidt i de andre, meget lidt i de andre hjørner. Bagpå, ikke det store, lidt i noget hjørne der. Så jeg havde selv pre-graded det til en 8, og det, ja, 8 forventeligt. Fint, glad for det. Fedt kort, altså det er metal-kortene, synes jeg er mega fede. Nå, Shai Gilgeous-Alexander, helt nykåret MVP, short print her fra K-Set, mener det er, fra Flux i 2020. Lad os se en gang. 10. Det er fedt. Super fedt nu, når han lige er blevet MVP. Jeg havde selv pre-graded det også til en 10, og jeg synes, det så ekstremt clean ud, det her kort her. Så happy about that. Næste, det er Select Mezzanine Level, nummereret til 149. Det er det helt nye her fra 23. White Parallel, jeg er vild med det. De hvide her, super, super fedt, og lige lidt hollow shine ind over det, når lyset rammer rigtigt. Og jeg har pre-graded den til en 9'er selv. Synes, der var lidt på overfladen, men det er igen, det er shaky. Synes, centreringen så fin ud, og lad os... 10. Lad os få nogle flere 10'er i løbet her. Shai Gilgeous-Alexander igen. Det er Premium Stock, NBA Hoops Premium Stock for 23. Det er K-Set Hypnotized. Jeg elsker det her scope-effekt her, og det er lækkert kort, synes jeg. En 10'er. Let's go. Det er 10'er-toget, det her, der kører lige pt. Lige pt. Ser det fint ud. 2 8'er, 3 10'er og en 6'er, som var, ja, hvad skal vi sige, det var et eksperiment. Så er der Nikola Jokic. Om han skulle have været MVP, eller om det er Shai, ja, det kan vi diskutere længe om. Jeg synes nu, det er også fair nok. Shai har fået den. Jokic har måske haft en bedre sæson. Du kan argumentere for begge to, synes jeg. K-Set, Netmarbles, og shoutout til Nikolaj Lose fra Trade Day, der var rigtig sød og lige at hjælpe med at give det en shine, en clean, og få det til at skinne ekstra meget og køre edges og kanter fint af. Jeg synes selv, der var lidt på, så jeg pre-graded til en 9'er. Centreringen ser ellers fin ud, men lad os se. 10. Det går altså godt det her indtil videre. En 10'er.
Fedt. Vi har samme kort fuldstændig for Giannis Antetokounmpo. Den her havde jeg så pre-graded selv til en 9, og lidt frygtet, at det kunne have været 8. Jeg synes, der var lidt på surface. Jeg ved ikke, om jeg er meget picky med den surface, fordi der har faktisk fundet noget på alle de kort, der har været her indtil videre, undtagen det allerførste af dem, der har fået 10. Ja, så en lille smule, helt klart ikke en 10. Den er off-center top til bund, og måske også lidt til højre siden. Ja, 9. Det var også det, jeg selv havde pre-graded den til og håbet på. Det er sådan set super fint. En 9'er på den der. Så har vi et af mine yndlingsprodukter og sæt kort Kings State of the Art. Altså det her canvas workout med en lille smule hollow shine på skriften og borders her, det er bare sweet. De er sindssygt svære, synes jeg, at grade, fordi kortet er sådan lidt mere, det er skrøbeligt kort i edges og hjørner. Så super svært at få noget godt på. Jeg synes ikke, der var noget på det, men jeg har selv pre-graded det til en 9'er. Og det vil jeg være glad for. Lad os se. 10. Let's go. Det er fedt. Super fedt. Fedt. Så næste her, det er Select, det er kort side, så lidt mere short, eller sjældent kan man næsten sige. Nu er den godt nok nummereret til 10, men generelt kort side er sværere at trække end de andre levels. Det er Paul George fra tiden i Thunder. Fed effekt med det her lidt, hvad skal vi sige, mosaikagtige look er det vel. Det er gold 2017. Jeg har det til 9 eller 10. 10, sådan. Jeg elsker det her kort. Super. Som jeg byttede mig til faktisk på trade day i bytte med René. Så shout out til René. Tusind tak for det. Mega fedt, at vi fik det lavet. Og bare sweet kort. Det skal op og stå på hylden. Så har vi Draymond Green, Premier Level fra Select, og det er Zebra, så short print. Jeg kan rigtig godt lide faktisk Draymond Green. Der er delte mening om ham. Jeg ved godt, han laver meget ballade, men han har simpelthen karisma og karakter som ingen anden, og så går han over stregen nogle gange. Ja, det kan jeg leve med. Lad os se en gang. Jeg havde den til en 9'er selv, den her, fordi jeg synes Surface er super svært på det, og det bliver... Lad os se, om vi kan få en 10'er på det sidste her. Det sidste kort, det aller sidste kort, det er Klay Thompson, Golden State, det er 2023 Select, og det er igen Premier Level, Zebra. Tanken her er, at jeg skal have samlet alle tre, altså trioen med Curry, så jeg mangler Curry, Zebraen derude. Lad os se. Ja. Nu bliver Curry jo nødt til at være en 10'er, det kan godt gå hen og blive dyrt. Lad os se en gang, når jeg når det til. Jeg elsker dem. Alt i alt en super god submission her. Hvad er det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 10'er ud af 12 kort. 2 8'er, 1 9'er og en 6'er i Vingegaard. Vel egentlig kun Brunson, som jeg er rigtig skuffet over. Det er jo også den eneste, sådan, men som jeg egentlig havde pre-graded 10, der er mange af de andre, jeg egentlig havde troet, der ville få 9, men altså, det er jo, jeg kan ikke klage, det er super fedt. Som afslutning her, så vil jeg lige vise, jeg har også fået en lille mail day fra Tyskland, på nogle super fede kort, jeg har byttet mig til. Den første, det er Shai Gilgeous-Alexander. Lad os lige prøve at hive den ud af det her plastik her. Det er Select, det er Concourse, så det er mest i gåsøjne almindelige level af dem. First of the line, Fluorescent, Orange Fluorescent, tror jeg sågar det hedder, nummereret til 15. Så rimelig sjældent short print kort her. Jeg synes, det ser super fedt ud. Jeg elsker det orange sammen med de små orange striber i trøjen. Når man ved, at OKC også har orange på trøjen, så synes jeg, det matcher sgu super fedt. Jeg overvejer, om den skal til grading. Nu skal jeg have kigget den over. Jeg synes, centreringen ser fornuftig ud. Lille smule til højre i forhold til venstre.
Men lad os se en gang. Så er der den helt store Big Bad Boy, Steph Curry 2013 Prism, så silver-versionen, hollow-effekt, PSA 10. Jeg tror pop-rapporten er omkring 50-60 stykker i 10 af det her kort kun. Og generelt er der ikke så mange derude, mener jeg, ej heller i 9 eller 8. Og det ser bare super clean ud. Elsker det her kort. Elsker de gamle Prism og Select designs og kort. Den gang, hvor det faktisk var, som jeg kan forstå det, jeg var ikke i hobbyen dengang, men var sjældent, man trak noget, der var silver og hollow effekt. Det er super fedt. Så ja, det er babyen lige nu. Og så den sidste her. Giannis Antetokounmpo Electric Edge Blue PSA 9. Obsidian er bare super fed, ikke? Også det er first of the line nummereret til 16. Super fedt kort. Fed hollow effekt. Ja. Det var alt herfra. Tusind tak, fordi I gad kigge med, og jeg håber, I synes, det var sjovt og interessant. Kan I have det derude? God weekend.